1, 2. Hvad er det, der sker, Ko? Prøv lige vand. Hej og velkommen til den her vlog. I dag der skal jeg simpelthen lave en masse spændende ting. Jeg skal til... Hvad sker der? Er I helt crazy, eller hvad? Det er helt... Jeg skal i hvert fald til København, og så skal jeg ud og sejle sammen med min gode kammerat William. Han har medvirket i noget fjernsyn og sådan noget, det kan være, jeg kender ham. Og Jakob, som der også har medvirket i noget fjernsyn. Og så skal Krille og Anton med. Krille kommer om lidt, og så kører vi til København. Hvad er det, siger hun? Okay, hundene, de er helt oppe at køre. Det kan være, jeg lige skulle tage ud i haven. Koko, vil du ud i haven? Så skal vi huske, når man bare lige hurtigt skal ud i haven, skal man have crocs på. Der er faktisk rigtig mange, der spurgte til min guldtuben-hat. Albert, er du nu begyndt at skifte farve hver gang og sådan noget? Ja, i dag der har jeg grøn på. Hvad kan I se? Ud med jer, kom så. Se her, Koko. Der er faktisk en del, der har spurgt, hvad min hund hedder. Albert, hvor sej er din hund? Albert, hvordan er du blevet så god til hunden? Albert, er det rigtigt, du kan tale med hundene? Og ved I hvad? Jeg tænker på et tidspunkt, der kunne jeg godt finde på at lave en hunde Q&A, hvor vi har hundene med, og så svarer vi på en masse spørgsmål. Så like lige, hvis I gerne vil have det. Hvad Bella, tror du gerne, de vil have det? Kom her, Bella. Bella. Kig her. Okay, hvad er det? Det er sgu da Krille, mand! Krille! Hvad så, Krille? Kom nu! Koko, er det Krille? Albert! Krille! Over hegnet, Krille! Ned til Krille! Ej, de elsker dig, hva' Krille? Ja. Hold kæft, hvor er det godt, mand! Ja. Og Krille, han elsker min have, er det rigtigt? Ja. Og Krille, vi skal jo til København, men først så skal vi hente Anton om lidt. Ja. Men vi skal til København og ud og sejle, og det bliver lækkert. Ja. Albert, har du skidt i have? Det er hunden! Ja, det der, det sørger ikke en hundelort, det kan jeg da tydeligt se. Og jeg kan love dig for, Krille, det er en Bella-lort. Er det rigtigt, Bella? Nej. Nå, Krille, ej, det skal vi faktisk lige. Inden vi går nogle steder, der er vi altså nødt til lige at få renset hundelortene. Her, Krille, kom. Yes, så holder jeg bare kameraet, ikke? Ej, nej, Krille, du kører lige. Hvad, Bella, så skal vi samle din lort op. Bare tag det. Kom så, Krille. Nej, Krille, ad, lad være. Du skal sgu da ikke ramme mig, mand. Albert. Lad være, Krille, ad, det er fucking klam, Krille, ad. Krille, lad være. Lad være. Ind til naboen, Krille, kom ind til naboen. Derovre. Derovre, bare lige over til naboen. Yes. Yeah, la la. Og Krille, Krille, jeg er fucked. Oh fuck. Hold da kæft, mand. Oh fuck. Oh fuck. Se ikke nogen reaktioner, der ja. Og Krille, jeg har faktisk skiftet mit navn til Albert Dyrlund, så folk... Ja, tag den lige på. Jeg har skiftet mit navn til Albert Dyrlund her på YouTube, så folk, de skal ikke blive sure. Fordi jeg kommer også til at lave andet end vlogs. Ja. Og Krille, du ligner en rigtig Johnny Depp. Johnny Depp? Ja, bare, hvad laver din hund? Den leger sgu da. Det er derfor. Det er meget mærkeligt. Albert, jeg forstår simpelthen ikke dit forhold med din hund. Jeg elsker min hunde, Krille. Er du sikker på, at det ikke er dig, der er deres hund? Nej! Hvad fanden er det, du laver, mand? Bare, nej! Nå, ja. Det var lige... Jeg fik græs i fucking øjet, mand. Men kan du egentlig lide min grønne hat, Krille? Den er røvgrim. Den er sgu da ikke grim. Jo, den er. Var hun var det godt at være ude at gå? Ja, det var. Hvad? Hallo? Du har været ude at gå. Stille. Hvad mener du? Hvad? Er det sådan, du bare går med din hund? Hallo, prøv. Det er en lille tur. Det er fint. De elsker det. Nu, prøv. Det er jo ikke fair over for hunden, det der. Er det fair, hunde? Kan I lide det? Se, Bella synes, det er fedt. Vi tager over skoven. Hvem er over skoven? Okay, Bella, vil du også, Koko? Ej, og det er rigtigt efterår, hva' Krille? Nej. Jo. Og efterår, det er faktisk min yndlingsmåned, fordi der har jeg... Næsten fødselsdag. Jeg har fødselsdag, Krille. Oh. Den 10. oktober, der er fødselsdag. 10. i 10. 10. i 10. Og det er jo, altså prøv at høre, hvor heldigt det er. Jeg er bare et heldigt barn. Og hvad fylder du? 10 år. Jeg fylder 18, Krille, så de ikke er... Hov, Krille, hvad laver du? Krille, hvad fuck laver Krille? Hvad laver du med min hund? Hvad fuck laver du, mand? Gider da ikke gå med din hund? Du har smidt noget over kanten. Nej, det gør du bare ikke. Du kan godt se dig langt nede, Krille. Krille, lad nu være. Hvad er det, du laver? Slip den! Kan vi ikke bare gøre, som vi plejer? Krille, ikke når vi filmer. Folk skal jo tro, vi går med dem rigtigt. Nå. Hvad, Koko? Så går du med en rigtig sød fyr. Hvor er Bella? Ja. Nu løber Bella væk. Det er din skyld, Krille. Hej børn. I dag skal I hjælpe mig med noget meget svært. Jeg kan ikke finde Albert. Kan I se, hvor Albert er? Kan I se, hvor Albert er? Satans Krille, mand. De kunne finde mig. Det er fordi, jeg er grøn camouflage hat. Tak for hjælpen. Godnat. Og så... Godnat, børn.
Jeg skulle lige til slutten der. Ej, vi logger stadig videre, Krille. Væk nu. Albert, Bella vil gerne ind, hvor der står ingen hunde. Der står ingen sorte hunde, Krille. Ind med dig, Bella. Nej, Coco, du er sort. Ej, du skal ikke lægge dig ned, Bella. Kom. Nej. Krille, han er en vild pussy. Hvad er det lige, du fandme har sagt til mig, Krille? Du sagde til mig, at jeg skulle komme i dag, fordi du har en overraskelse, at vi skal ud og sejle med nogen. Så tænker jeg, fedt mand, han har arrangeret noget med nogle dejlige piger, vi skal ud og sejle med. Nej! Og siger til mig, at vi skal ud og sejle med tre andre mænd. Hvad er problemet, Krille? Det er mandehygge med smørbrød og bajer, du. Grib! Ord! Nej! Chokoladebar! Nej! Men hvad er det for en chokoladebar? Jeg ved det ikke. Jeg ved det heller ikke. Men den smager super godt. Fundet dit lokale supermarked. Hvem så kender jeg? Kender du den, Krille? Ja. Krille kender den? 100. Prøv igen. Jeg vil se din store fede nødpatter. Hvorfor fanden ved du det? Jeg vil have din store fede nødpatter. Jeg vil se din store fede nødpatter. Hvorfor fanden ved du det? Jeg vil se din store fede nødpatter. Det er en sang, mig og Krille, vi har skrevet lidt for sjov, og så hygger vi os altid. I kan lege mig og Krille til arrangement, så kommer vi ud og spiller den. Hey! Dig dernede! Jeg vil have din store fede nødpatter. Hvad er det her? Det er mig som lille Krille. Nej, det herovre. Nå, no. Og det var prisen, jeg vandt. Guldtuben, ja. 2016. Tag den lige på hovedet, Krille. Okay. Lille Christian baby, nu skal du pakke sammen. Vi er kommet i bilen, og vi skal... Krille, slap af en kørsel, mand. Vi skal over hen, Anton, nu. We end this together. Hvad så, Anton? I kommer ned på Kongevej. Vi ses. Jo. Yes! Har du guldkæde på? Hvad siger du, Anton? Har du fået guldkæde? Jeg har bare set på hoffet og set, hvor meget succes han har. Men jeg bruger min rigtig guldkæde snart. Det er det bare fedt. Anton er blevet rigtig gangster. Drenge, de er simpelthen lige blevet enige om, at vi skal IKEA. Hvorfor, drenge? Jeg er sulten. Jeg vil have shirtboller. Jeg kan få billige solvand til 10 kroner. Jeg synes, at den er ondt i hvert fald, fordi jeg har for mange kroner på det. Hvorfor? Jeg skal bare have mine stoffer, og sådan er det. Hvad? Du skal sgu da ikke have stoffer, Krille. Nej, hvad mener du? Så er det IKEA, du. Ej, jeg får mig rigtig guldhør snart. Jeg begynder at gå med guldhør for real nu. Anton er gulddreng. Nej, det er jeg. Jeg er sølvdreng jo. Det er alle folk siger. Jeg har haft sølvdreng om på faktisk også. Jeg har lige fået bevist. Et stik pommes frites. Og sådan. Du så ikke guldtuben? Det siger mig noget. Hej. Hvad siger du? Drenge, jeg har fået rabat på kanelsneglen. Hvad siger du? Smager cola. Du vil ikke sige en bedømmelse af, hvad du synes om colaen. Hvad giver du den? Okay, den var dårlig. Okay. Ja, okay. I er næsten samme hår, Anton. Vi ses. I må have det godt. Tak fordi du anmeldte den. High five, mand. Så mødte du sgu da lige en, der lignede dig på en prik, Anton. Ja, han ligner mig så super meget. Altså, det er helt sindssygt. Han ligner også et armen. Nå, med guldhår. Han har sort hår og så gule. Yes, så har vi været i IKEA. Det var dejligt. Tak for besøget. Vi kommer til Islands Brygge nu, og det er simpelthen første gang, jeg er her. Hvad med dig, Anton? Jeg har været på Islands Brygge før, det er 100%. Det har jeg da ikke. Du har. Men nu skal vi i hvert fald ned og sejle. Yes! Glæder vi os? Ja. Hvor stor tror I båden er? Jeg håber på, det er jagt. Ja, du sagde en jagt, Albert. Jamen, jeg aner ikke, drenge. Jeg aner ikke, hvor stor båd det er. Drenge, det er ikke størrelsen, men det er gørelsen. Albert, hvis det ikke er en jagt, så betaler du pibillet. Ja. Nå, her er en politivogn. Har I nogensinde været ude at sejle før? Mange gange. Jeg er også ude at sejle hvert år til den årlige familien. Er det en lortebåd der? Det er lortebåden? Nej, det er ikke en lortebåd. Det er en sejlebåd, som I sidder 4 personer i 2 timer og ikke laver en skid. Ja, så er vi ude at sejle. Det er det mærkeligste, jeg nogensinde har hørt, Albert. Ja, det er faktisk rigtig flot. Vi skal lige arrangere det her. Jeg tror, man skal ned der. Hej, Albert Lokker allerede. Ja, ja. Hej, hendes svær. Det har på, jeg har lige fældet fingre. Hej, jeg hedder William. Hej, Albert. Vi kender hinanden. Hej, jeg hedder William. Hej, William. Det her, så er der bare båd. Ja, det er skide godt, ikke? Du ved godt, jeg har valgt årets vlogger, William. Jo, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Det er fordi jeg... Jeg troede, du havde glemt det. Ja. Det er fantastisk. Du ved, hvad Albert er... Nå, for satan. Ja. Væk til pigerne, drenge, mand.
vi har simpelthen taget den frihed at købe mad med til jer. Så Berlin i vores niveau. Men nu er vi kommet så småt på båden, og William og dem, de har sørget for smørbrød. Ja, William og dem. Ja, William og Jacob. Så meget. Så nu skal der smør hakkes. Er det hyggeligt, hva' Krille? Ja, for. Hvad bliver du kaldt, Albert? Dalle. Det er simpelthen løgn. Muffe? Hvad kan man Muffe? Det tager jeg til mig. Hvad siger I, dreng? Han har lige vundet årets vlogger! Det er sgu da lige før, at det er bedre end den årlige familien Dyrlunds sejltur, det her. Ja. Er det 100, eller hvad? I må, synes, godt, I må godt sige, at det ikke slår. Det lyder ikke slår. Altså, jeg har hørt noget om det. Er det godt, Jacob? Det er pissegodt. Hvad skal du have for nogle madder? Jeg skal i hvert fald have en fiskefilet. Kæft, hvor skal vi have æggemadder, hva'? Prøv at kigge der, dreng. Hold da kæft, mand. Ja, hun var lækker. Der var båden eller noget. Ja, det var båden, William. Det var ikke... Så er der bølge, dreng. Så er der bølge. Nej! Min hat! Nej, Jacob, du skal lige stige udenom. Ja. Drenge, jeg har lige fået den her hat. Jamen, det er skide dramatisk, at være på bunden også. Hold kæft, William. Forstår du, at sige, at hun er lækker, mand? Du er sgu da fartroende, mand. Det er i orden, Jacob. Er det ikke noget med Jacob? Det er dig. Ja. Vi er allerede her. Det er også svært med at se os. Ja, har du købt med dig, mand? Nej, nej, nej. Nej, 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 hvad laver de? Du er sgu da god til at sejle, Jacob, eller hvad, mand? Jamen altså, jeg ikke følger William. William, så skal du lade være med at være så hård mod ham. Jeg har du set, hvad jeg har med? Hvad er det, du har med, William? Nej, det har du bare ikke, William, mand! Hvad fanden er det, du med? Det er mig, der styrer. Filmer vi stadig? Jeg sidder og snakker. Det er simpelthen ikke, hvordan man styrer den her ting. Så er det matros, William, du, mand. Ja, det er simpelthen... Øj, for sæt. Hvad der? Hvad sker, William? Ja, William. Er det damer, eller kan du ikke finde ud af at styre, du kigger efter? Det er lidt af værd, tror jeg simpelthen. Nu er det sgu da mig, der er kaptajn. Ja, for det godt, mand. Jævla! Jeg skal bare have en U-turn, mand. Det er for sindssygt. Det er slet ikke den her vej. Kom nu, U-turn, drengen. Nej, nej, nej. For sat! Jamen, vi sejler simpelthen bare ned ad åben og op igen. Kæft, hvor godt nu sejler. Det er næsten bedre end Dyrlundturen. Er det godt, Jacob? Ja. Men det er sgu da hyggeligt, mand. Tyk er det sidste, jeg. Så giv mig en smørbrød til, så... Okay. Jo, hvad siger du, Kalle? Er det ikke lidt bedre end Dyrlundturen? Meget bedre. Kalle, er han med på Dyrlundturen normalt, eller hvad? Nej, nej. Nu sidder vi simpelthen forrest på båden og hygger benene udover. Så har jeg lovet, at jeg ikke taber Apples kamera. Og det er bedre end at på Dyrlundturen. Ja, bund ærligt. Kæft, den var god, den ikke mad. Den 10 ud af 11. Det er sgu. Vi har det da meget sjovt end os. Ja, ja, vi skal sgu da nok holde fast, mand. Så er vi samlet alle sammen i en ende, fordi at William skal have... Det ved jeg ikke, hvad jeg skal. Du skal have Instagram. Nå jo, sorry. Ja, det er det, vi sidder for. Ja, ja, ja. Skipper hold. Og nu kommer vi under. Hej! Kæft, hvor ser jeg smukke ud, mand. Jeg gør det nu, Krette. Film lige der og se, hvad der kommer. Hvilke hæk der fast på? Han var... Bare sidde der. Ej, shit. Nu jeg laver svinget. Var det godt, William? Var det godt, jeg klarede den? Det var meget flot, Albert. Kæft, hvor var det en lækker tur, mand. Ja, det var for det. Når man skal sove i aften. Hvad siger du? Var det en god tur, eller hvad? Jeg synes, det var pisse hyggeligt. Ej, faktisk, så synes jeg, sgu, det var bedre end Dyrlundturen. Jeg bliver virkelig taget med på Dyrlundturen næste gang. Skal jeg være ærlig, så tror jeg ikke, der... Altså, jeg vil gerne, men jeg tror ikke, der er plads på båden. Hvad synes du om turen, William? Jeg synes, det var en fantastisk tur. Skal William, skal I med i bilen? Nu har I lige tilbudt det. Krille, må de køre med? Ja, så lad gå. Inde i Krilles Audi, mand. Det er hans egen. Det er Krilles egen. Jamen, jeg kan også se det. Det er... Ja, Krille er... Den går til 2 millioner, er det ikke sådan? Jo. Du siger, William. Det er intens, chef. Kan du ikke lige Krilles Audi, eller hvad? Den er skøn. Det burde ikke være lovligt. Burde det ikke være lovligt at have en Audi? Nej, og vi sidder meget tæt herom. Men vi sidder her og snakker... Til hvad? Kom ud, eller hvad, drenge? Nu skal vi lige op på spækkontor og mødes med Oscar, hvor mig og Anton, vi skal lige få filmet noget. Og drengene, de vil også gerne lige se kontoret. Er det rigtigt, William, vi er oppe og se spækkontoret? Tid os op, så ja. Vi er simpelthen allernøjes på selveste, altså, play-kontoret. Splækker. Hvad er det, du laver med den her år, Stefan? Det der, det slår guldtuben, er det rigtigt? Selvfølgelig gør det. 4,5 millioner på streams, det er godt klaret, Stefan. Tror du, folk godt vidste, at du var flake, eller? Nej, det tror jeg ikke. Men det er Stefan i hvert fald. Det er mig, der trækker i trådene. Stefan er flake. Så er det mødelokale. Oscar, hvad hey, så, mate? Hvad sker der? Hvad hedder Armin, fordi den er sort. Jeg gør hovedet, ja. Ved du, hvor Matas er? Ja, det er lige nede på gaden. Jeg ved alt om Matas. Klamt. Okay, slap lige. Det var sgu da kraftigt, mand. Altså, skal du slå mig, eller hvad? Nå, det er Stefan, der har sørget for, at jeg har vundet over vlogger. Er det det, Stefan? Selvfølgelig. Hvorfor selvfølgelig? Jeg har købt alle stemmerne. Har du det? Ja, selvfølgelig. For min skyld?
Ja, ja. Altså, og for min egen. Altså, det, du, jeg er jo din manager. Nå ja. Jeg har jo vundet lige så meget som dig. Ej, hvor er det nice, Stefan, mand. Det kan vi sgu godt lide, det der. Jeg skal lige i Matas og finde Oscar. Jeg er lige efter dig overalt, Oscar. Synes du, at du bare løbet efter mig? Hvad sker der? Hvad? Jeg hørte, at Oscar skulle i Matas, og så... Han er fræk, er han ikke? Han er rigtig fræk, ikke? Ja. Altså, jeg kunne godt hende. Er det rigtigt, jeg wingmanede dig? Du wingede mig for sindssygt. Nej, det er ikke for sjovt, du er det er ikke nok med, at du er årets vlogger. Du kræfter mig også årets wingman. Årets wingman. Den hjælper dig bare med at falde, mand. Hvorfor er du oppe? Har vi fået hætterne på, er du klar? My music brings all your boys together again, like it's better than yours. I get back, it's better than yours. Altså, Nina er en eller anden saudi-araber, der bare har 3 milliarder. Men hvad det hedder? Shotgun! Dude! Haha! Halløj! Jeg er simpelthen kommet hjem, og jeg er så smadret. Prøv at, jeg har haft en alt for nice dag. Vi er ude at sejle, vi har gået med hundene. Vi har for fanden altså, vi har lavet så meget, og vi har hygget med Oscar. Klokken den er mange, og jeg skal simpelthen til Randers i morgen tidlig. Jeg skal over og besøge Alexander Husum, hvor jeg simpelthen også skal filme noget vlog. Og alt muligt, jeg er sikkert allerede derovre nu, når I ser den her vlog. Men like, hvis I gerne vil se sådan noget. Følg med på kanalen, hvis I ikke allerede gør det i forvejen. Abonner, følg mig på Instagram, dut.albertdyrland, Snapchat albertdyr. Og så håber jeg, at du vil like den her video. Tak for at du så med. Vi ses, hej!